Klokken 11:20 i formiddag. En stønnende og forpustet Dannebrogsbus ruller ind til starten i Belfort i absolut sidste øjeblik. Det spanske Onse-mandskab havde forsinket danskerne, og var der gået bare 10 minutter til, uden at rytterne var blevet skrevet ind, så var det farvel til løbet. Først så sad vi jo på hotellet 20 minutter og ventede på, at de gad at flytte deres lille beskedne bus der, Onse, og Chalabert og Ularven, de fik snøllet sig ned. Og så fulgte vi selvfølgelig efter dem, og så kørte vi forkert, så der var lige lidt stress her til sidst. Jeg tror nok, at jeg slog en eller anden ihjel, hvis vi var kommet for sent, da jeg kørte og lidt i 3 uger, så var der lige lidt ballade her til morgen. Den motorvej, vi skulle have været ud af, den kørte vi den modsatte vej af, hvad vi skulle, så vi fik lige en omvej på 50 kilometer, så det var lidt kikset. Hverken konger eller kejser kunne have drømt om en flottere modtagelse end den, der ventede løbets bedste franskmand i morges. Christophe Moreau er født og opvokset og bor stadig i den østfranske by Belfort. I morges blev han modtaget af tusinder af fans, familie, venner og bekendte, netop som han er i gang med at sikre sit største resultat nogensinde, en 4. plads i Tour de France. C'est vraiment un grand moment, c'est fantastique. On est exactement dans le quartier où je vis, à la vieille ville. Et c'est marrant aujourd'hui de se retrouver sur le Tour de France, de surcroît carrément en bas de chez moi. Et d'être en belle position, d'être 4e du Tour comme ça, d'être premier français, d'avoir fait 3 belles semaines. C'est vraiment la belle récompense que je pouvais apporter à Belfort, à tous mes supporters et à mes amis, à ma famille. Et c'est vrai qu'aujourd'hui, là, je savoure pleinement et je réalise enfin de ce que je suis en train de faire, et le public est nombreux et merveilleux, ils sont venus tous me voir, et je peux vous dire que l'émotion est à son comble. Christophe Moreau var inderligt og synligt rørt over opmærksomheden fra en by, han forlod inden Tour de France som nærmest anonym, og nu vendte tilbage til i morges som konge. Han har været det store franske lyspunkt, senest understreget ved enkeltstarten i går, og han er selve symbolet på, at Festina-holdet er tilbage som et af de mest dominerende i feltet. On est 3 et 4 avec l'équipe Asténa et moi je réalise un super tour et je pense que tous ces progrès consentis, je vais encore travailler dur pour y être vraiment sur ce podium un jour, de porter le maillot jaune pourquoi pas, et puis il y a encore du chemin à faire, il y a encore du boulot, alors on va continuer à bosser dans ce sens. Der var 3 stigninger på turens næstsidste etape, men de små kategori 4-bjerge kan ikke ændre på noget som helst i bjergkonkurrencen. Den er, som de andre trøjer i løbet, afgjort for længe siden. Christophe Moreau til højre billedet havde heller ingen ambition om at forsøge at vriste den gule trøje fra Lance Armstrong. Festina-kaptajnen skulle blot vise flaget i sin hjemby. Det mest dramatiske, der skete på den indledende del af etappen, var et styrt, hvor blandt andre José Maria Jiménez, Bart Foskamp, Simone Borcavazi og Michael Boogerd var involveret. Specielt for sidstnævnte kostede det dyrt, at Rabobank-rytteren måtte nemlig udgå af løbet, efter både knæ og hage havde fået slemme knops. Boogerd har tidligere gennemført Tour de France 4 gange, men denne gang må han altså forlade løbet i en ambulance under 330 km fra målet i Paris. Turens strabasser og måske specielt gårdsdagens enkeltstart havde åbenbart i benene hos rytterne, for det var ikke den store angrebsløst, der blev lagt for dagen. Der skulle køres næsten 136 km af dagens etape, før der for alvor skete noget. Bonjour-rytteren François Simon, der er på hjemmebane i denne del af Frankrig, stak af fra det passive felt. Han fik følge af yderligere 3 ryttere, Dannebrogsbus fra La France des Jeux, Sébastien Hino fra Crédit d'Agracol og Romāns Vainšteins fra Vigne Calderola. Vainšteins blev så dog hurtigt opsluget af feltet igen. Efter få kilometer fik forfølgerne kontakt med Simon, og de 3 opbyggede hurtigt et forspring på godt 4 minutter. Udbruddet bragte de 3 først over dagens sidste stigning, men de små bakker kunne ikke ændre noget i kampen om bjergetrøjen. Richard Virenc stak dog hovedet frem og vandt det første af dagens 3 bjerge. Men franskmanden kan hverken nå Santiago Botero eller Javier Ochoa i den konkurrence. Virenc slutter på 3. pladsen i kampen om bjergetrøjen. Turen passerede i dag forbi byen Kolumbi, hvor Frankrigs tidligere præsident Charles de Gaulle tilbragte sine sidste år, efter han trak sig tilbage i 1969. Løbsdirektør Jean-Marie Leblanc og Bernard Hinault forlod for en kort bemærkning turkaravanen og lagde blomster ved det kæmpemæssige mindesmærke, der er rejst for den legendariske præsident. Tilbage til cykelløbet. Ingen af de 3 udbrydere udgjorde nogen som helst trussel mod Lance Armstrongs gule trøje. Bedst placeret var François Simon. Han var 2 timer og 10 minutter efter amerikaneren. Alligevel havde feltet ikke tænkt sig at give de 3 eventyr for lang snor. Dagens etape var nemlig en oplagt mulighed for sprinterne for at øve sig inden den traditionsrige spurt på Champs-Élysées i morgen. Og efterhånden som feltet nærmede sig mål og jagten på udbryderne for alvor blev sat ind, sprækket feltet over i tre grupper. I den bagerste sad blandt andre Memory Card Jack and Jones svensker Martin Ritzel, og som end også Onses kaptajn Laurent Jalabert, der siden bjergene totalt har opgivet at køre for noget i det samlede klassement. Udbrydernes forspring skrumpede som sædvanligt stille og roligt ind. Framfritz, Polti og Telekom satte farten i front. Det er også de eneste tre hold, der har fået sprinterne med over bjergene, så det lignede mere og mere en kamp mellem Robbie McEwen, Jeroen Blijlevens og Erik Zabel. Lige før 5 km-mærket er feltet kommet inden for synsvidde af udbryderne. Men François Simon har ikke tænkt sig at overgive sig frivilligt. Franskmanden stikker af for de to andre i en desperat kamp for at vinde en etapesejr i sin hjemby. De andre udbrydere bliver indhentet, mens Simon forsøger at gå i sine brødres fodspor. 3 af François' 6 brødre vandt etaper i turen tilbage i 80'erne. Men godt 2 kilometer fra mål er Simons kamp slut. Franskmanden bliver indhentet efter over 100 km i udbrud. Gian Matteo Fanini kører som sædvanlig spurten for Zabel. De tilbageværende sprintere ligger alle i tyskerens baghjul. Men i dag er Erik Zabel den hurtigste. Han vinder sin første etapesejr i Tour de France siden 1997. Men det tæller mere for tyskere, at han i morgen kan køre ind i Paris i den grønne trøje. Ein grünes Trikot zum 5. Mal in Reihenfolge zu gewinnen, hat für mich persönlich mehr Wert als ein Etappensieg, auch wenn es wahnsinnig schön ist heute. Denn ich habe immer dieses Beispiel gebracht, stellt euch vor, ich hätte die erste, zweite oder dritte Etappe gewonnen, in der ersten Woche halt, und wäre dann nach Paris gefahren und jemand anderes hätte das grüne Trikot an, dann wäre sicherlich so ein bisschen Halbmaßstimmung und dann wäre ich sicherlich auch selber ein bisschen enttäuscht gewesen. Lance Armstrong kan så til gengæld køre ind i Paris i gult i morgen for andet år i træk. I fjor tvivlede mange på, om den tidligere kræftpatient kunne være dopingfri efter sin store præstation. I år er han stort set sluppet for den slags beskyldninger. Last year was hard. I mean, mentally, I arrived ready to finish. I had had enough, and I was sick of the discussion and sick of the rumors. This year, I think I arrived with none of that, but I arrived physically more tired than I was last year.